Jeg vil vise, hvordan man kan flytte sin GeoGebra-figur over i et Word-dokument. Allerførst er det en god idé at tilpasse sit vindue, sådan at det passer med størrelsen af det billede, man gerne vil ende med. Så jeg flytter lige ved at klikke her på Flyt tegnefladen, så kan jeg flytte min trekant sådan op og hen til venstre, så langt det nu går. Og så flytter jeg simpelthen vinduet sådan. Så bliver det nemlig kun det her lille vindue, der kommer med. Så kan man gøre det på flere måder. Jeg kan lige vise begge dele. Man går op i filmenuen og går ind i export. Og så kan man eksportere som et billede. Men man kan også, det lidt hurtigere, gå ned og bare kopiere tegningen. Sådan, så har jeg den på klipbordet, og så kan jeg finde mit Word-dokument frem, hvor jeg gerne vil have figuren sat ind. Og så kan jeg simpelthen sætte ind med Ctrl-V, Command-V på en Mac, eller jeg kan højreklikke og sige sæt ind. Sådan, så bliver den sat ind på den her måde. Og så kan jeg formatere billedet helt som alle andre billeder i Word. Jeg kan jo gøre det lidt mindre, og jeg kan formatere, så jeg kan flytte lidt rundt på billedet, sådan der. Jeg kan flytte det her hen ved siden af, hvis jeg gerne vil det. Så der er mange muligheder. Ja, så det var den ene metode. Klikker lige væk igen. Jeg kan også gå op i fil og sige export og tegning som billede. Og så trykker jeg gem. Og så skal jeg finde ud af, hvordan det skal gemmes. Opgave 1 for eksempel. Så bare sige, at jeg gemmer det på skrivebordet. Trykker gem, ligesom helt normalt. Og så kan jeg så i mit Word-dokument heroppe finde det igen ved at gå ind i indsæt og så et eller andet sted, hvor der står noget med billeder eller sådan noget, billede fra fil, så må jeg så finde der var den, opgave 1, PNG indsæt, sådan, så bliver den indsæt ligesom før. Så der er de to muligheder, at man går ind i filmenuen og ind i export og vælger enten at gemme figuren som et billede, så har man det jo også til en anden gang, eller man kan bare kopiere tegningen og sætte direkte ind i Word. Ja, det var sådan set det.